Godmorgen. Godmorgen. Og hvad skal vi lave i dag? I dag skal du kun spise sort mad. Og hvad skal du lave i dag? Jeg skal kun spise lyserød mad. Lyserød mad. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, som sagt, så i dag der skal vi kun spise, eller hun skal spise lyserød mad, som I kan se over på hendes kanal. Og jeg skal kun spise sort mad i de næste 24 timer. Og vi er sådan lige vågnet, så vi skal faktisk bare over og handle. Vi vil prøve at lave sådan nogle sorte pandekager, så vi skal lige over og købe noget farve. Det er sgu ikke så godt. Jeg ringer i morgen. Kan vi lige komme hen i Bilka nu, og jeg har fået at vide, at min far skal bruge sådan her pastafarve. Det her det kan vi bruge til at både lave pandekager, man kan også lave sådan en pizzadej, og vi skal prøve at bage det med en brød senere, vi kan spise af, så ja. Det skal vi i hvert fald lige have. En lille Fruit Loops. Ja. De er fede. De er fede. Skal du have de lyserøde? Ja, jeg må sortere ud, så jeg kun kan få lyserøde. Så skal du lave lyserøde mælk. Ja. Og jeg har købt en masse sorte ting. Så vi er lige kommet hjem fra Bilka nu, og vi har købt, købt helt mange lyserøde ting, hvad så er. Det er jo helt vanvittigt. Så det skal nok blive en god video, den kan I gå over på hendes kanal og se, hvis det er. Så har vi købt sådan nogle her fødselsdagsboller, sammen med det her sorte farve, som jeg sagde til over i Bilka, jeg har købt. Så skal man vist bare kunne putte det i dejen, og så skulle bollerne blive sorte. Så det skal vi i hvert fald prøve lidt senere. Og så til morgenmad, der skal jeg lave sådan nogle bananpandekager, også med den her sorte farve. Og så bare købe sådan noget her mørk sirup, som er altså helt sort, og så kan man bare hælde det ud over. Så skal vi nogle lakrids snart. Og nu skal vi egentlig bare have vores morgenmad. Og jeg skal selvfølgelig også lige have mig en kop kaffe, det er også sort. Og så laver jeg lige min bananpandekager. Okay, jeg skal til at lave min pandekager nu, og til det så skal man bare bruge sådan noget havregryn. To æg og ja, en banan, og så vil jeg prøve at hælde det her sorte pastafarve i, og så forhåbentlig skulle det gerne blive sådan helt sort. Smager det godt? Så er der mad. Hvad skal jeg have med? Nej. Så blev min pandekager færdig, og de endte med at se sådan her ud. Altså det der farve, det farvede måske ikke helt. De blev sådan lidt gråagtige i det, men jeg synes, det går nok. Tror, det er sort. Det er sådan relativt sort, så man skal lige prøve at se, om jeg så lige fået en kop kaffe. Jeg er bange for det der farve, det var. Det smager som vi plejer, så det går nu. Men jeg smager det der farve. Det her smager godt. You wanna know what happened? Snacks! Skal vi have snacks? Snacks. Hvad er klokken? Klokken er 11.16, og jeg vil spise morgenmad omkring 9.30 eller sådan noget. Og jeg tænkte, at vi skal have nogle snacks, så jeg har købt de her sådan nogle malokosnører. Og de, ja, det er jo lakrids, så det er jo mega lækkert. Det er nok noget af det bedste i den her video. Jeg elsker lakrids, og ja, spiser det hele tiden. Ikke nu. Hold det ind. Kan du godt det? Okay. Så vi skal lige have dem her, men ja. De er jo alt. Altså, dem kender jeg nok godt selv lavet, men de smager jo virkelig godt. Jeg laver lige en konkurrence med mig selv. Okay? Hvad er det her? Jeg synes faktisk, det er virkelig svært at finde mange sunde sorte ting. Hvis man også skal tænke på almindelig mad og sådan noget. Så vi skal vist ud i en helsebutik. Ja, en helsebutik. Så der er mange, der siger, man kan få sort pasta og sådan noget, så det skal vi i hvert fald finde. Og vi laver sorte boller til frokost. Så skal vi i hvert fald ind til byen. Ja. Okay, vi er kommet ind til byen nu, og vi står ude foran den der butik. Hvad hedder den? Helnes? Hedder den det? Helsam. Nå, Helsam. Hvor vi skal ind og finde de der sorte pasta, jeg snakkede om tidligere. Vi har fundet dem her sorte risnudler. Eller det er det, der blev lavet af. De ser ret seje ud. Så er de på hukkærken. Er det her med en lyserød pasta? Ja, det gælder som lyserød. Du kører vanvittigt. Okay, vi har lige været inde i Rema, og hvad klokken den er 14.16, og vi skal egentlig til at have noget frokost. Men jeg har lige købt sådan en her snack på vejen hjem, for jeg er ret sulten. Så jeg skal have mig den her is nu. Du kører sådan en tørre. Åh, oh, den er virkelig god. Kan du smage? Nej, det må jeg ikke. I'm eating all pink today. Jeg elsker dig, Chris. Men det er vildt svært at finde sort mad. Det er næsten umuligt faktisk. Ja. Vi kører ind i garagen nu, så vi ses bare lige ovenpå. Det er mit forsøg på at lave sorte boller. Det er min sorte bolledej. Det ser sygt ud. Ej, nice. Ej, det ser lidt sjovt ud. Men det ligner bare ikke en bolle. Det ser sådan overhovedet ikke appetitligt ud. Mm-hmm. Men ja. Hvad vil du egentlig overhovedet putte på?
Hvad er pølsechokolade? Mm. Tror du ikke, det er sort? Jo. Jeg prøver lige. Jo, det er sort. Det bliver i hvert fald lige det her, fordi det er det mest sorte, jeg lige kunne finde. Så, you need some food. Yes. Så vi kom til vores lille taste test af vores farvede boller. De egentlig blev virkelig gode. Ja, de blev virkelig nice. De ser bare mugne ud. Ja, ej fy. Klokken er 15:00. Så det er ret sent frokost. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal starte med at smage. Det smager godt. De ser ikke så appetitlige ud. Og jeg har lige taget mig et lille glas Pepsi Max. Den er i hvert fald 100% sort. Fuck, det var synkron. Jeg vil lige bare spise dem her færdige, og så tænker jeg vel. Vil du ind til byen? Ja, det tror jeg, vi tager ind til byen igen. Nå, jamen vi er lige taget, i stedet for at tage ind til byen, så tog vi egentlig bare ud på kalk, eller til der kalkgraven. Hej Nuten! Hvor vi, ja, vi har pakket en lille piknikkurv, selvfølgelig med nogle sorte og nogle pinke ting. Så tror jeg bare lige, vi vil prøve at gå herned af. Nuten har aldrig været her før. Det ser så hyggeligt hernede. Jeg har taget min, er det ikke blåbær? Brumbær? Ikke blåbær, nej, brumbær med, som selvfølgelig er sorte. Så tænker jeg bare, at vi sidder og spiser dem lidt, og du har nogle hindbær med. Og så har vi nogle lakridsnær og sådan noget med. Okay, så nu den har lige lavet sin mad, sådan, hvad var det, en lakseret med noget pasta og med sådan en lyserød flødesovs. Ja. Og jeg skal til at lave ja, min aftensmad, som består af de her sorte nudler. Så jeg skal egentlig bare til at koge noget, ja, koge noget vand, hælde det i, og så må jeg se, om jeg finder på et eller andet, der ligger ovenpå. Så ja, mine nudler kommer i sådan en her lille king soba, eller hvad der står. Så er der gang i min sorte pasta. Jeg kan overhovedet ikke se dem. Fy, det ser ulækkert ud. Ja, det ser virkelig sådan ud. Det er lige nervøs, der kommer sådan små slanger op af vandet. Ja, hvor sidder der? Nå, jamen det skal være færdigt nu. Ej, nu ser det ulækkert ud. Det ser jo så skiftigt ud. Fy. Ej, der er meget af det, hva'? Ja. Ej, hvad ligner det? Ja, det ser jo underkaldt, ikke lige? Underappetit. Jeg tror ikke, man kan få det her til at se lækkert ud overhovedet. Men nej. Lad os spise lidt. Okay, så jeg har lavet min sorte pasta. Jeg har lige taget op i en tallerken, og skal jo til at spise den nu. Så jeg lige taget salt og peber på, bare for det måske kunne se lidt mere appetitligt ud. Jeg er godt nok ved at være lidt sulten. Jeg synes ikke, sort mad det mætter så meget, men ja, vi skal da prøve at smage det engang. Ikke! Så! Når du har så stille. Det er levende. Du er klar nu. Jeg er klar. Hmm. Det smager faktisk bare pasta. Man kan overhovedet ikke smage det anderledes. Det smager godt. Det eneste, der måske er, det ser ikke så, altså det er ikke appetitligt, og jeg ved ikke, det er der nok også mange andre, der synes, men jeg spiser utrolig meget med øjnene, så lige sådan en ret her med den her pasta, havde jeg nok ikke valgt. Hvis jeg skulle have kødsovs eller sådan noget ud over det her, lave spaghetti bolognese, så ville det nok se lidt sjovt ud med. Altså, ellers så synes jeg, det er meget fint, så det er i hvert fald godt noget, jeg kan spise. Tænker lige at spise, så det her er færdigt. Og så synes jeg bare næste gang, jeg skal have en anden form for snack eller sådan noget senere. Jeg tror, vi vil gå i seng. Klokken er lige nu 22:53, og vi er begge to virkelig trætte, der kommer ikke til at ske så meget i dag. Vi skal nok bare lige se noget film eller sådan noget. Og ja, vi startede videoen klokken 9, så jeg er ikke lige sikker på, om vi når at stå op inden da. Men ellers så var det egentlig alt for den her challenge. Hvis I godt kunne lide videoen, må I gerne give den et stort like. Og så husk lige at subscribe, og så ses vi ellers bare i min næste video. Og vent lidt, jeg mangler lige at sige tusind tak, fordi du gad at være med. Ja, selvfølgelig. Og ellers, ja, så ses vi bare i min næste video. Hej hej. Hej, hej.